Hej alle sammen, og velkommen tilbage til den 23. december. Hey! Håber I alle sammen er glade, fordi at lige om lidt, så er det jo juleaften. Det ved jeg ikke mere. Altså, jeg er ekstremt spændt. Det er kraftigt nok. Der er så mange forventninger. Vi dør alle sammen. Mener I det? Er der forventninger til altså, julegaver? Forventninger, der er gaver, der er forventninger. Hey, du! Prøv lige at hælde op, du. Det er den 23. december, og jeg glæder mig simpelthen til, at vi alle sammen skal samles, til at familien de mødes, og nå, vi alle sammen har fået et stort glas her den 23. Så jeg tænker bare, lad os prøve at smage den. Stop! Vi glemmer selvfølgelig ølen. Hvad er det, vi drikker lige nu? Vi drikker selvfølgelig af Ulve. Vi drikker simpelthen øl fra bryggeriet Frejdal. Nå, Hvad hedder den? Rowley. Den hedder Ro Ulf. Det er en øl, der er på 9%. Den er på 9%, simpelthen. Nå, okay, kom lige. Det er på 9%, og jeg er rimelig sikker på, at det er den højeste procent, vi har haft indtil videre. Ja. Det er den familie her, der er nået at blive min afsøgning. Jeg tænker, lad os skåle. Lad os passe på hinanden. Det er lige juleaften, drenge. Skål for det. Og så er det aften, så er det jeres problem. Skål. Eldorado. Fuck, den er så klamt. Det smager lige så klamt. Fy for satan. Det er en mørkøl, der smager en eftersmag bacon. Den har eftersmag bacon, har den ikke? Det er i hvert fald ikke en lysøl. Det kan jeg smage. Det kan også godt. Vi skal i gang med en vurdering herfra. Jeg vil faktisk sige, at den oplever til, hvad den siger. Rosiner, blommer og... Hvad var det mere, Gunne? Ja, nej, så er rosiner. Du har så hjerten. Det er en total ekstrem mørk øl. Jeg elsker mørk øl. Mjødig. Er der mjødig? Ja. Hvad? Det er en lidt stor episode i aften. Jeg håber, I kan få med. Jeg tænker, lad os tage et specielt spørgsmål i aften. Ja, kom med. Kan vi gøre det? Det kunne lige være, hvilken dag det var, det var. Mikkel Duk. Må vi lige sige noget klamt? Det er forsvoren, Duk. Nå. Det er faktisk... Nej, det er den 23. Nej, det er først morgen. Det er 24. Det er 24. Det er 24. Jo. Gå lige tjek dig. Vi har styr på det. Det er den 24. Det er den 24. Det er den 24. Det er den 24. Vi kan godt tage en lille Duk. Duk. Ja, 1-10. Jeg tager det hurtigt på. Din yndlings juleklænder. Fra alle de der børnepisselort der. Ja, det skulle nok ikke være jule på Vesterbro. Ja, gav. I tur. Hvorfor? Nej, okay. Hvorfor? Fordi det er en fantastisk, mest, bedst komplementeret, filmet, alt realistiske juleklæder nogensinde produceret. Ja. Der er ikke noget bedre. Gade? Jamen, det er fuldstændig samme, fordi den minder mig bare om. Det minder mig bare om. Det har vi så mødt om. Det der med at være nedtrykt og gay og... Nej, jeg sagde jo gade. Hvorfor juleklæder sagde du? Det er ikke bare det for. Det er med at være nedtrykt af kæger og Gustav. Hvad så, siger du? Pyrus. Ja. Pyrus! Ja, det var det. Bang! Ja. Altså, jeg har lidt valg mellem... Jule Vestbro, eller det julekalender. Det julekalender, den er altså også... Så jeg vælger Mikkel Guldkortet. Nej! Det er sat mig på julekalender! Ja. Pachingo. Risk it. I er sgu ikke ramt lige endnu. Men hvad så? Jeg siger Pyrus, og så ud på Vesterbro. Okay. Og så... Altså, hvis du siger Pakten, ikke også, så klapper jeg dig. Fuck dig, det svin. Jeg klapper. Men det er din yndlings. Nej. Jeg siger Pakten. Jeg siger Guldhunde. Guldhunde og Jesus og Josefine. Jesus og Josefine? Fuck! Jesus og Josefine. Prøv lige høre den. Kan vi lige høre den? Knippe! Fredagssalvet, Jesus og Josefine, så synger vi lige for Jesus og Josefine Boller!
vi ses i morgen!